Hej alle sammen til mit lille julehjørne. Det er jo tredje søndag i advent, og det er jo Lucia-dag. Nu bæres lyset frem, stolt på min pande. Det er Lucia-dag, han er sande. Nu bæres lyset... Ja, det har sådan... Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Vi har været i køkkenet, og nu skal vi nu begynde dansen. Læg nu trygt din hånd